Velkommen i Klub Grønlandsparken. Som I kan se her, så er der sket nogle forandringer. Det her det er vores fællesrum. Det er blevet lidt nøgen. Inde bagved der har vi vores kontor, som I kan se. Alle rummene her omkring her fællesrummet, der er gulvene blevet skrællet af. Og sådan kommer det nok til at se ud her de næste 2 måneder. Det er første guld, vi har fået. Men det ser kaotisk ud, men vi har styr på det. Vi har vores hovedindgang her jo. Den fungerer stadigvæk. Så som I kan se, alt ser ud som det plejer. Vi har vores poolbord, vi har vores Wii-rum, vi har vores garderobe, men vi har jo ikke noget fællesrum. Men vi har selvfølgelig sørget for at få et nyt fællesrum, og det har vi lige præcis her. Vores kælder er jo også kommet under vandskade jo, så derfor har vi rykket vores PC-rum herop. Og ellers er det her, som det plejer at være. Vi har vores kreative afdeling. Vi gør så lidt mere brug af vores minikøkken her, hvor her om aftenen i UK vil der også være slik- og sodavandssalg her. Og oasen, det er også, som det plejer. Som I kan høre, John er i fuld gang jo. Han har haft weekend jo, så han har masser at skal snakke igennem. Lige for at gøre det klart, vi har sådan set 5 indgange at tage hensyn til her. Hovedindgangen, det er den ene. Så har vi en anden dør herovre, det er til vores køkken. Og så har vi simpelthen vores nye kontor. Og der er kun indgang til denne dør her de næste 2 måneder. Så vi har fandt også voksne bak på her. Og her der har vi så endnu en indgang. Det er ikke en, vi plejer at bruge, men det kommer vi til at gøre i de næste 2 måneder. Og det er jo faktisk her, vi de næste 2 måneder kommer til at kalde det for slyngelstuen. Og velkommen i slyngelstuen. Og slyngelstuen her, den blev faktisk indviet i går i vores aftenklub. Og hvis jeg skal sige at vores unge, at de er faktisk helt vilde med rummet her. Hvor der både er bordtennis, bordfodbold og PlayStation 3 og zap-zap. Der mangler så bare lige at få noget musik ned, men det arbejder vi på. Og den sidste indgang, vi skal præsentere jer for, det er her ved salen. Og det er henført ind til både salen jo, og vores heps og vores tøserum. Og vi kan starte med lige at præsentere for hepsen, som vi har jo lige fået gjort rent jo, og gjort plads til. At vi har kunnet lave noget sofahygge herinde. Så for det kan vi sidde og slappe af og spille spil. Og for oven der er simpelthen blevet indrettet til PS2-rum. Og i sidste uge på opfordring af sig selv, Sofie og Mie, de synes jo nu her, hvor vi skulle lave vores rum, så vil de gerne tage ansvar for tøserummet. Og til sidst, men ikke mindst vores hal, den er som den plejer, men hvor vi selvfølgelig de næste 2 måneder vil sørge for, at der kommer til at ske ekstra meget hernede, så vi nu har nogle færre rum, men det er kun sjovt at lade. Det glæder vi os til.